Velkommen til et astrologisk grundlag. Mit navn er Kai Larsen. Der bliver 7 udsendelser, som tilsammen danner et astrologisk grundlag. Du kan se billeder og lidt tekst, og jeg vil også gerne fortælle noget undervejs. Hvis du ser helt øverst oppe, så står der 1.1. Det betyder, at dette er første udsendelse og første side. Formålet med disse udsendelser er at give astrologi-interesserede en vej ind i det astrologiske fundament, så alle kan vælge mellem selvstudie, astrologikurser og astrologiuddannelse. Hvis jeg ser tilbage på min astrologiske baggrund, så begyndte den i efteråret 1990 og tog fart op i løbet af 90'erne. Jeg blev færdig med en terapeutisk astrologiuddannelse i Aarhus i juni 1997. Har holdt mange foredrag og kurser fra januar 2010 i forskellige oplysningsforbund. Jeg udgav mine 5 astrologibøger fra november 2019 til september 2022. Astrologi, som hjælper os på vej. Vi er med til at danne vores vej, mens vi går ud af livets landevej. Vær opmærksom på dem, som du møder, og hvad du ellers oplever på din vej. I løbet af 2024 og 2025 har jeg mødt flere, som efterlyser en enkel tilgang til et astrologisk fundament. Flere giver udtryk for frustration over alle de forskellige muligheder, som astrologien indeholder. Det kunne være astrologiprogrammer, planeter og tydningstekster. Spørgsmålet var ofte, er der en konkret vej? Og mit svar er jo så ja. Den vestlige astrologi kan på en enkelt måde give klarhed for et astrologisk fundament og dermed et godt ståsted. For mig er det vigtigt at få astrologi ned på jorden, så vores hjerne kan følge med og forstå vores unikke sjælsvej. Det vanskelige valg. Astrologiprogrammer. Det kunne være Arcus 4, Astropilot, Live Horoscope, Astrology Master, Set astrologiprogram og mange flere. Astrologimuligheder. Det kunne være esoterisk astrologi, vestlig astrologi, kinesisk astrologi, vedisk astrologi, karma-horoskoper, åndshoroskoper, sjælshoroskoper osv. Planeter. Hvilke planeter, hvilke dværgplaneter og asteroider skal med i horoskopet? Den vestlige astrologi passer bedst for mig, da den er konkret, enkel og overskuelig. Når Kiron-planeten er med, så dannes der et klart og brugbart astrologisk fundament. Så derfor har jeg fokus på 11 planeter, 12 tegn og 12 huse. For mig er Kiron nøglen til højere bevidsthed.
Der er mange, som har en viden om Kiran, men hvad er min viden og erfaring? Det var en skelsættende begivenhed for mig, da jeg mødte en person, som havde haft en nærdødsoplevelse i løbet af 90'erne, som jeg ikke kunne dokumentere, uden Kiran var med i horoskopet. Det var begyndelsen, og lidt efter lidt og senere oplevede jeg begivenheder, som ikke kun var fra den fysiske verden, og derved blev mit Kiran grundlag klarlagt. For mig styrer Kiran Jomfruens tegn og 6. hus. Kiran er din spirituelle kanal, hvorigennem du kan kommunikere med dine åndelige vejledere i dette liv. Derfor er det vigtigt, at vi møder dem, som vi skal lære noget af, eller give vores viden videre til. De 5 personlige planeter og de 6 kollektive planeter. Jeg arbejder ikke ud fra planeternes fysiske størrelse, men ud fra deres energi. Og derfor betegner jeg Pluto og Kiran som planeter, da deres energi er tydeligt i et horoskop. Den øverste række, de personlige planeter, Sol, Måne, Merkur, Venus og Mars. Den nederste række, de kollektive planeter, Jupiter, Saturn, Kiran, Uranus, Neptun og Pluto. Astrologien er i en stor udviklingsfase, og vi mennesker har forskellige veje. Så se ressourcen ved, at forskellige astrologer anvender forskellige planeter. Vi har alle et valg og en vej. Hvornår er der sommer-vintertid i Danmark og mange andre lande? Vær opmærksom på, hvis du bruger AI, at der er fejl i oplysningerne. En anden vigtig side for mig, som jeg nok lavede i 1890 eller 91, så jeg bedre kunne lære stjernetegn, planeter, de forskellige planetforbindelser og deres farve og kende. En anden side, som jeg har brugt i mange år, astrologi og mange nye ord. Et radix-horoskop er det samme som et fødselshoroskop. Et transit-horoskop og det progressive horoskop udgør tilsammen et fremtidshoroskop. Der er 11 planeter i et horoskop. Der er 12 tegn i et horoskop, og der er 12 huse i et fødselshoroskop. Aspekter er det samme som planetforbindelser. I nogle bøger står der soltegn, og i andre stjernetegn. Men det er det sted, hvor du har din sol placeret, som ses ud fra den dag, måned og år, hvor du blev født. Ascendanten er det et tegn, som ses ud fra dit fødselstidspunkt på dagen. Her begynder første hus. MC ses
på tegningen som den pil, som peger skråt opad, eller i hvert fald altid øverst på horoskoptegningen. Her begynder 10. hus. De 11 planeter, og så de 12 i parentes. 12 tegn og 12 huse. Venus styrer Tyrens tegn og Vægtens tegn. Derfor er der sat et 12-tal i parentes. Ser vi yderst til venstre, så er det Mars, der styrer Vædderens tegn og første hus. Og til højre Neptun, der styrer Fiskens tegn og 12. hus. Urhoroskopet, det er altså hele grundlaget. Den kommer vi til at bruge i vores tydninger af et horoskop. Og så vi kan se urhoroskopet som grundlaget for vores personlige horoskop liggende, ligesom i et lag ovenover. En tidsalder. En omgang i dyrekredsen tager ca. 26.000 år. Inddeles hele dyrekredsen i 12 lige store dele, er en tidsalder altså 2160 år. I min verden er det ikke så firkantet. Jeg ser mere på den energiudvikling, der er. Fiskens tidsalder indeholder magt, religion, frygt, krig og pengestyret samfund. Vandmandens tidsalder. Et samfund med fly, biler, telefoner, fred, frihed og selvstændighed. Kigger vi lidt tilbage i tiden, så kunne Carl Benz bil i Tyskland i 1886 køre et stykke vej. Men i år 1888, der kunne den køre langt. Fly og Ford biler i USA omkring år 1900. De færdiglavede Ford-biler i 1903 havde et Ford-skilt på sig. Hvis vi går ud fra et årstal cirka midt imellem 1889, vandmandens tidsalder begynder så småt i slutningen af fiskens tidsalder, altså at sammenligne med 28 grader fisk. Vi bevæger os længere ind i vandmandens tidsalder fra år 2024. Der er 12 stjernetegn, og der kommer ikke flere. Forståelsen af stjernetegn. En planet er selvstændig og har sin egen bevægelse. Stjernetegn har ikke en selvstændig bevægelse, men hænger sammen med solens og jordens bevægelse. Hvis vi ser tilbage på den 21. december, så var her mange mørke timer og få lyse timer. Modsat er det den 21. juni. Her er mange lyse timer og få mørke. Så forårs jævndøgn den 21. marts. Her begynder alt forfra, som betyder, at solen er 0 grader i vædderens tegn. Ser du
på tegningerne. Sådan var det i år 250. Sådan bliver det i år 2030, også i år 2550. Der er mange stjernebilleder, og der kan komme flere til i årene fremover. Som sagt bevæger vi os i denne tid fra fiskens tidsalder til vandmandens tidsalder, set ud fra den blå pil. Jorden og alt på den er i vandmandens tidsalder om godt 100 år. Pluto er i vandmandens stjernetegn fra november 2024 til marts 2043. Derfor er det vigtigt at holde de tre øverste adskilt, altså stjernetegn, noget andet stjernebilleder, og det tredje Pluto i vandmandens tegn. Vestlig astrologi anvender ikke stjernebilleder, men kun stjernetegn. De 7 planetforbindelser, der er i fødselshoroskopet, som jeg anvender. En konjunktion er de sorte forbindelser mellem planeter. Det kan være 2 eller flere. De hjælper altså hinanden med opgaverne i livet. Planeter med blå og grønne forbindelser er dine medfødte ressourcer i et fødselshoroskop. Planeter med orange og røde forbindelser er dine læreprocesser i et fødselshoroskop. Vi kan altså se tekst og farver til venstre, og farverne i horoskopet til højre. Orbis. Første gang man lige hører det, så skal jeg måske lige tykke lidt på det. Men det er altså en grads forskel mellem 2 punkter. Et stjernetegn indeholder 30 streger. I astrologisprog er det 30 grader, som den øverste blå pil viser. Solen 4,14 og Merkur 9,15 i vægtens tegn betyder en grads forskel på 5,01, altså en orbis på 5,01 grad. Det vil altså sige, at de er placeret tæt på hinanden og er altså en konjunktion. Neptun 6,44 og Pluto 7,49 i tvillingernes tegn, altså en orbis på 1,05 grad. Merkur 9,15 i vægt og Mars i 2,21 i stenbuk. En orbis er altså 6,54 grader. De er cirka 90 grader fra hinanden, altså et kvadrat, som er tegnet med rød. Orbis regler for fødselshoroskopet. Konjunktion, trigon, kvadrat og opposition er altså maks 8 grader. En sextil er maks 5 grader. En halv sextil og kvinkons er maks 2 grader. Den nordlige måneknude, altså noden, MC og ascendant, er maks 3 grader. Hvordan bevæger de 11
planeter sig rundt i et horoskop. Pluto er ca. 248 år om det, mens Neptun er ca. 165 år. Kigger vi lidt ned, så er Venus og Merkur ca. 10 til 13 måneder om en omgang, mens månen er ca. 27 dage og 8 timer. Solen er som bekendt 1 år om det. Det betyder, at Venus og Merkur altid er tæt på solen. Antal minutter per døgn med en ascendant. Kigger vi nederst, så peger pilen på fiskens ascendant i ca. 42 minutter per døgn. Hvorimod jomfruens tegn er det godt 3 timer. Så her er forklaringen på, at mange er født med en jomfru ascendant, mens få er født med en fiske ascendant. Afrunding og afslutning af de grundlæggende sider. Beslutning om hvilket astrologiprogram, som føles bedst og giver mest klarhed, kan godt skabe lidt udfordringer. Hvilke planeter du føler har indvirkning på dig og din vej. Du kan låne forskellige astrologibøger på bibliotekerne. De grundlæggende sider kan bruges efter behov. Det var indholdet for denne første udsendelse. Tak fordi du så med.